big day. They're gonna announce on TV who's gonna be part of the show. So I'm just waiting for makeup now and to get my fancy clothes on, and then I'm gonna be on TV. I am transformed. I am now Busker Barbie. Og så kan vi igen. Run. Og ned med. Må nu? Okay. Skal jeg trykke nu? Ja. I'm just nervous about seeing myself on TV like this. Okay. So I'm just saying that she has to get used to looking at herself from a sort of completely different view, and that she has to maybe start looking at herself with professional eyes. So Du har været gademusikant siden du var 5 år gammel. Og hvordan tror du det bliver at skifte de små gader ud med en kæmpestor, glamourøs melodiner på scenen? Altså, det bliver en spændende udfordring, men jeg glæder mig helt vildt. Jeg tror, det bliver kæmpe, stort og fedt. Jeg glæder mig bare. Jeg tror bare, det bliver fantastisk. Og hvad tror du, der gør, at den her sang kan vinde både i Danmark og det europæiske? Jeg tror, at det er en sang, der rammer folks hjerte. Altså, den har ramt mit hjerte, og jeg føler virkelig, at jeg kan forholde mig til den. Og ja, den er bare smuk, og jeg håber, at folk de, også kommer til at elske den. Det håber vi også. Vil I ikke stille jer frem her og få taget nogle billeder? Jeg tager den på. Jeg har heller ikke noget imod netop at synge andre sange. Det har jeg også gjort i musikere. Altså, de er ret vilde med det, og ser det altid, så det har altid været noget, jeg har kendt. Og jeg har også set det i Danmark et par gange. Unfair nu, vil jeg sige. Nu er det meget unfair, den her sammenhæng. Jeg kunne godt mærke så jeg stod og kom back. Hvor mange millioner har du fået så? Jeg ved ikke, hvis man tæller sammen efter. Jeg har haft sange på rigtig mange millioner. 30 millioner. Det er unfair, det her. Til gengæld har jeg solgt vildt mange kassettebånd. Det var faktisk en tid før. Mixtapes.